du det? Ja, kom gik der. Velkommen til Suta Kuhn, hvor jeg håber, at jeres dag er min side, der fedt, som min er for min, der er rigtig, rigtig god. Skal du ikke det? Dejlig fandt dig. Og der er andre dyr også, der er, jeg skulle til at sige drager, om der er der ikke. Den baby elefant, den har jeg slet ikke set. Wow. Hvorfor har vi ikke spillet der noget før? Okay, det er forholdsvis nyt. Det udkom her i september. Men det er en eller anden årsag, jeg er gået fuldstændig forbi min radar. Det er de samme, som har lavet Planet Coaster og sådan nogen. Så selvfølgelig skal vi det tjekke ud. Så jeg startede med at lave alle tutorials. Det tog 40-45 minutter afsted. Det tog virkelig lang tid. Spillet virker ikke specielt kompliceret. Men der var bare helt vildt meget lært. Der er to baby elefanter. Vent. Prøv at se, hvad man kan. Prøv at se, hvad man kan. Kom her, baby elefant. Nej, kom her. Kom her. Du må godt. Jeg har mad til dig. Kom her. Hvor er du henne? Ja, du skal ikke give mig din rumpe. Kom her. Roland. Okay, det vender ikke. Vi prøver en af de andre. Fordi, man kan det her. Jeg har gjort det tidligere. Interaction current not available. Nu kan du godt komme over. Nu er det. Vennerne, jeg har noget. Kom her. Jeg har noget til dig. Kom du her? Nej. Kom her. For banan. Ja. Kom. Jeg vil med det spil allerede. Det her det bliver det bedste spil, vi nogensinde har spillet på kanalen. Så er det der. Du skal da have mere, mand. Du skal da. Hvad vil du med her? Vil du have et æble? Du kan godt få et æble. Ja. Nej. Det må godt. Så er vi glad der. Og der er giraffer og løver og tiger eller aber og sådan noget. Wow. Okay. Så som sagt, jeg har lavet hele tutorialen, og jeg lige startet på det, som er kampagnen, hvor man skal løse sådan forskellige opgaver, mens man bygger sin zoo. Det er sådan et almindeligt management-spil, hvor du bygger en zoo, som vi kan se her. Herover er der giraffen. Der er ikke giraffen. Nå, det er en del af vores challenge, vi skal gøre giraffen glad. Herover er der vist ikke noget. Der er en statue af en... Der er en statue af en bjørn med en pingvin ovenpå. Okay. Og så kan man gøre det her. Prøv at tage. Nja. Kommer der sådan en? Det er fedt det her, mand. Så tager vi den. Den er ældret. Og den er radio. Så kan man bare en hjerne rundt. Jeg flytter af banen. Herinde, der kan man købe stof. Og så, ja. Så jeg har ikke selv bygget den her suge. Det er sådan en del af kampagnen, så får man det her. Og senere kan vi godt prøve noget sandbox. Men jeg tænker, at vi starter med at spille kampagnen. Skal vi? Så første challenge er det, der hedder The Lonely Giraffe. Den vestafrikanske giraf er ensom. Hvorfor adopterer du ikke en ven til ham? Det var en god idé. Hvor bliver min bil? Øjeblik. Vi kører lige hen til giraffen. Vi skal lige hen og se. Se giraffen. Kom her. Jeg skal ind. Hvor var det, den var hen? Kom her. Ellers, vi finder den bare. Så kan vi også se, hvad vi ellers har af dyr. Der kan godt være dyr derinde. Okay. Giraffen er... Jeg er ikke der, hvor giraffen er. Der, kan den dytte den her? Det er hurtigt! Ja, de tror jeg er jæren. Okay. Rolig altså. Vi har gjort det. Vi er henne ved giraffen nu. Vi er henne ved Lost Giraffe. Den har mega meget plads. Og den keder sig, fordi den har kun den. Så kan man holde shift ned, og så kan man se, hvad den mangler. Den mangler social. Den mangler animal happiness og habitat happiness. Så start med at give den en ven. Du kan jo bare vade ud her, mand. Det der store, det kan da bare vade lige ud, hvis den keder sig. Det gør du ikke, eller? Okay. Inden vi fodrer den, så lad os lige adoptere nogen til den. Det kan vi gøre ved at gå ind i animals. Donate animals, ved jeg ikke helt hvad. You have not received any animals. Okay, vi får nok besked, hvis der er nogen, der donerer et dyr til os. Men vi kan... Ny giraf. Det er en vestafrikansk giraf, så vi må hellere... Hvad er det, lad os lige se, om det er en dreng eller en pige, mand. Vi er jo animals. Er du en dreng? Du er en pige? Du er en lille dame? Hvad hedder du? Scotty! Det er da overhovedet ikke et pigenavn! Du skal hedde Laura. Du skal hedde Laura Giraf. Laura. Tænk. Okay, men Laura keder sig helt vildt. Det er ikke en pige, det er en dreng. Hvad sker der? Stop. Det skal overhovedet ikke hedde Laura, så. Den skal hedde der helt andet. Morten er et mega godt girafnavn. Morten Giraf. Så, nej, den skal hedde noget med G, ikke? Det er fordi, den er en giraf. Så den skal hedde Gert. Gert Giraf. Gert Giraf er en ting. Okay, vi har gjort... Okay, nu har vi gjort det. Så vi skal have en... Ja. Yes, vi skal have en ny giraf. View animals. Men det var ikke det, jeg ville. Det var forkert. Adopt new animal.
giraffer. Vestafrikansk giraf. Og så skal vi have en pige til. Vi kan få en lille baby! Det skal ikke have en baby, som det... Det skal også have en baby, lad os sige sådan. Vi har 49.000, og vi mister penge lige nu. Vi kan vælge en, der hedder Ebony eller Princess. Og vi kan se, de har forskellige levels. Og jo højere level de er, jo flere ting kan de. Når de bliver level 15, så kan man slippe dem ud i sådan friheden. Og det er sådan et, det er sådan et mål. De skal slippes... Det er umiddelbart det samme der. Det er sådan et mål, at når de bliver 15, så skal de slippes fri. Skal vi ikke også have en baby? Jeg er lige glad med, hvad det koster. Jeg skal have en giraf, baby. Så har sagt. Vi betaler ud, hvad det koster for at få en giraf, baby. Okay. Ja, kan vi komme fri igen? Så er det, you have unlocked. Jeg vil se giraffen blive sluppet fri. No. Hvor fint. Hvad siger min challenge nu? The Lonely Giraffe. Okay, så den er vi klaret. Okay, vi skal også have en løve. Jeg føler ikke, er vi færdige med den her giraffe, eller? Se, nu kommer babyen. Vi kommer til at vælte os i gæster og sådan noget, du. Kommer babyen. Jeg vil ind til den. Det kan man ikke. Det ligner en lille hest. Det ligner overhovedet ikke, babe. Det ligner en lille hest. Okay, lad os lige se. Kan vi bygge nogle ting til den? Jeg ved ikke, om de overhovedet har sådan noget som mad og sådan noget herinde. Jeg ved ikke, hvor meget der er her. Det ser ud som om, der slet ikke er noget herinde. Men så kan man gøre det. Man bygger... eller nu skal de have noget mad, for eksempel, ikke? Og giraffer, de spiser for eksempel frugt her. De kan også være, at de spiser grøntsagerne. Det gør de også. De spiser nok ikke kød. De får grøntsager. Værsgo til grøntsager. Og vi skal også have sådan et sted, hvor de kan blive vasket. Det var ikke det, vel. Animal care. Herover skal de vaskes. Så kan vi købe sådan en her. Der er flere her, tror jeg. Er der forskel? I tager bare den der. Den passer godt, tror jeg. Så kan den blive vasket der. Og sidst men ikke mindst, skal vi også have et... Hvad gør det her? Lions, tigers, chimpanzees, jaguars and cool. Okay, så det er nok ikke noget på den her gør. Feeding, hose, den skal den ikke have. Feeding, okay, feeding, der kan girafferne lige. Okay. Ja, jeg er klar nu. Jeg er klar til at fodre en giraf. Hvem er det, du kalder hen til? Jeg vil have babyen. Kom med. Nej. Hvordan vælger jeg den her? Ja. Animal selected. Kom med, baby. Jeg har tænkt til dig. Kom til det. Er den herinde nu? Kom nu. Hvad laver du? Babyen væk over. Det er et stort problem. Jeg kommer overhovedet til at klare den her challenge på tid, for jeg er på travlt med alt muligt andet. Okay, vi prøver... Kom nu. Jeg vil have babyen. Select animal. Animal selected. Kom herover. Kom her, bassemand. Så kører vi altså. Yes! Du tror, at den er der. Tag et ævel. Kom her, offerfugl. Du skal sætte dig på. En baby. Jeg vil med den. Nej, hvor er den sød! Jeg har lyst til at æde den. Ja! Det er, hvad skal den være? Det er en banan. Kan du lide bananer? Skal vi skrælle den for dig? Er det lige meget? Mhm. Vil du gerne have den? Du må tage den. Det bliver det bedste spil på kanalen nogensinde der. Så tak. Det bliver det her spil, vi spiller kun frem. Det bliver en Susakun-kanal her nu. Okay, fedt. Nice! Happy times. Så girafferne har det fint. Okay. Jeg har slet ikke lyst til at lave andet end fod af giraffer lige nu. Så, okay, lad os se, hvad næste challenge er. Your guests expect to see lions in the zoo. Adopt at least one Asiatic lion. Skal vi ikke lige prøve at kigge engang, hvordan vores zoo ser ud her? Fordi det kan være, vi allerede... Se, herovre har vi elefanterne. Der er ikke noget der. Vi har umiddelbart ikke andre ting end giraffer og elefanter lige nu. Okay, og så har vi en masse stof, der ser ud til bare at fylde helt vildt. Det er super. Det skal vi da have. Så vi skal have... Okay, vi gør klar til løven. Vi gør klar til os løvers. Det betyder, at vi skal finde ud af, hvad for en af dem er, der er god til en løve. Så grasslands vil være god. Outback vil også kunne bruges. Savannen er god. Jeg tror, vi tager grasslands.
Så kan vi vælge, dem kan vi, der skal vi være højere level. Jeg kan se, vi har en level heroppe, der vi lige nu er level 5. Vi skal være level 6 for at bygge den her. Level 13 for at bygge den store af dem. Så vi kan bygge en lille... Åh, den løve kommer til at kede sig helt vildt. Den lille... Den får den lille hummer. Okay, vi kan sige, det er en løve, der lige er flyttet hjemmefra. Så den får en etværelses. Vi sætter den. Det er... Det er en god idé at give dem sådan... Det er en god idé at give dem sådan lidt plads imellem, så du kan bygge nogle paths. Hvis du sætter dem for tæt, så risikerer du ikke at kunne bygge sådan alle de paths, den viser. Sådan der. Kan vi connecte flere ting? Det kunne vi i hvert fald... Noget af det, som... Okay, slap af, spil. Slap af! Okay. Animals. Adopt du animal. Tiger. I want tiger. Hvor er du henne, Tia? Der. Yeah. Asiatic lion. Og så kan man se, så kan vi se, der er flere dyr, vi sådan kan research undervejs. Barbary lion og West African lion. Det koster research points. Det kommer vi også til at kigge på. Men jeg tror for nu, så starter vi bare med en asiatic lion. Og vi kan være... Det er baby løb, det skal vi helt sikkert have. Tror vi tager en... Tager ham her Jim. Han er vel 11? Vi skal have Jim. Okay, så står der nogle ting om dinoen her. Der står det, den truede dyreart for eksempel. Det betyder, at vi kan få meget ud af, hvis vi breeder dem, får dem til at lave unger og sådan noget. Det vil være rigtig, rigtig meget værd. Folk vil rigtig gerne komme og se truede dyrearter sådan lave babyer. Så det kan vi gøre. Og der, den vil gerne have mindst to. Så jeg synes, vi skal have et løvepar. Skal vi ikke det? Det er, og så Evelina. Ja. Ja. Og vi skal navngive dem her også. Det tror jeg, stentækker. Gå væk! Jeg er klar til løverne. Det kan bare være ud og æde alle de her gæster. Skal der ikke være et større hegn her, eller? Bare stik armen ind til den. Ja, står du bare og klap der og lukker den hen til dig. Den æder dig så meget lige om lidt. Det er stensikkert. Det er dumt. Okay. Umiddelbart har den det. Nu kommer den. Jeg går herover. Den kommer og æder nu, mand. Hvad var det, jeg skulle? Nå, jeg skulle navngive. Jeg skulle animals. View animals. Det her, det er select animal, sådan. Det her, den skal ikke hedde Jim, det er stensikker. Den skal hedde Simba. Nej, det skal den ikke. Hvad er det løvemor hedder? Der er Mufasa, det er faren. Og hvad er det moren hedder? Det kan jeg ikke huske. Fordi så kunne de jo få en baby, der hedder Simba. Kan I se det? Mufasa. Jeg ved ikke, om det er sammen med stavelse. Det skal den hedde. Ja, og så er der den anden. Der. Hvad er det løvemor hedder? Den hedder ikke Evelina. Okay, det hedder den lige nu. Det kan vi lige skrive i kommentaren ned, hvad det er løvemor hedder i løvernes konge. Fordi det kan jeg ikke huske, men vi skal helt klart lave løvebabyer. Getting along famously. Hvad er så det? It's time for lions. Har vi gjort den? Den er vi lavet. Zoo inspection. Det betyder, at vi skal meet all your animals need and bring every animal's happiness in the green for 3 minutes. Okay, så må vi lige se, hvordan det kommer til at gå. Er de for eksempel glade, den er? De vil gerne have noget habitat happiness. Må ikke det betyder, at vi skal give dem noget animal care, for eksempel. Hvis nu her giver dem en meat feeding. Det fortryder jeg faktisk lidt nu. Kan vi fjerne den? Edit station. Sell. Fordi jeg tænker, det er bedre, at vi håndfodrer de her løver, tror jeg ikke det? Build station. Vi laver noget andet til den. De får sådan et... Jeg er rolig nu. I får et badeland. Hvad for noget? Jeg ved ikke, hvad der stod der. Vi sætter det her over et sted for så. Cock cry. Sådan. Det er sådan et sted, hvor de kan gå ind og vaske sig. Når der nu ikke er noget vand, åbenbart. Der er en eller anden årsag i deres habitat. Jeg ved ikke, om de kommer til at bruge den lige nu. Men det kan de. Okay. Vi skal også have enrichments. Det er sådan legetøj og sådan noget. Så kan vi se her, hvad de godt kunne tænke sig. Kænguruer. Så løverne vil gerne have den her, for eksempel. Det ved jeg ikke, hvad det er. Det ved jeg heller ikke, hvad. Tabletop, den vil løverne også gerne have lidt. Waiting pools, vil den anden vil ikke have. Den vil helt vildt gerne have den her. Så kan vi vælge, vi får bare den der. Vi får bare den der. Nice. Og interactions, vi skal have sådan en feeding station, skal vi ikke? Nej, jeg var ikke. Jeg tror ikke, du vil have det der. Edit interaction. Replace. Jeg tror, vi skal have den her, ikke? Det skal vi i hvert fald ikke. Tina vil gerne have den her. Ja, jeg er sikker.
så skal vi nok give dem en food station. Okay, det må vi hellere sørge for, at der er plads til så. Animal care. Åh, det er der overhovedet plads til så jo. Det her lille skrald sted. Overhovedet plads til noget. Hvordan skal vi give dem mad nu? What? Hallo? Hvordan skal vi give dem mad? Okay. Jeg tror, hvis nu siger animal care, nej, hvis nu siger enrichment. Ja, jeg siger, nej, jeg ved ikke, hvad jeg gjorde lige der. Upgrade. Nej, det vil jeg ikke. Det vi vil enrichment. Vi fjerner den her. Nej, den bruger den. Så kan jeg ikke fjerne den. Den tror, den er en bjørn. Det er bare en stor kat. Det er bare en stor gilly. Jeg fjerner den nu. Replace cell. Flyt den. Hold nu op med at bruge den. Jeg skal... Du kan ikke få noget mad, før du fjerner den. Okay, vi fjerner den anden i stedet for. Animal care. Vi fjerner den her i stedet for. Edit station. Replace med. Så tager vi meat feeding station. Må det ikke det til løverne? Ja, lige præcis. Værsgo. Giv en gas, mand. Start i flere penge. Vi prøver at løse alle pengene. Okay. Vi skal selvfølgelig lige prøve at lege med dem. Ikke også? Men altså, nu har vi bygget sådan en, så vi kan lege med dem. Så vi kan... I står meget tæt på de der løver der. Det er tamme løver. Alle sammen slapper helt af. Bare roligt. Det er tamme løver. De gør ikke noget. Det er så meget løgn. De kommer til at æde dem lige om lidt. Så hvad kan vi gøre her? Play with animal. I want to. Animal selected. Kom herover. Ja, lige præcis. Så jeg skal være bag plexiglas. Hvad kan du gøre? Jo! Det er så du tror, du kan spise mig. Det kan du slet ikke. Hvad kan vi være? S og E. Rawr! Nice. Så vi unlocker et eller andet AQ. Hvad kan du gøre? Det vasker sig! Enter face mode. Hvad kan vi der? A. No. Q. Den blinker til mig. D. Hvad er der, Twitter? Okay, rolig nu. Vi er nok nødt til lige at få styr på... Så de her er alle sammen in the green, ikke? Og det er det, vi skal, ikke? Zoo inspection. Hvad står der? Be sure... Meet your animals need and bring every animal's happiness in the green. Så jeg tror, at de er in the green nu. Så skal vi lige... Gønne så kigge på animals. View animals. Så de er green. De er green. Alt er skønt. Alt er skønt her. Så gå væk. Lad os kigge på de andre. Vi har giraffer derovre. Lad os lige tjekke dem ud og se, hvad de siger til det. View animals. Habitat happiness. Hvad er galt med habitat? Det ved da ikke, hvad der er galt med habitatet. Du må give et giraf, du må nødt til at sige, hvis der er, hvad der er galt, så. Hvad siger du? Okay, der er noget helt galt med det her habitat. Hvad kan det være? Lad os prøve at sige... Hvad er poop? Skal jeg fjerne det her, da? Okay, vi fjerner deres poop. Har det hjulpet på det, eller? Er de glade, du? Nej, ikke rigtigt. Det var åbenbart ikke det, der hjalp helt vildt. Så vi er nødt til at finde ud af, hvad det så kan være. Den har et sted, de kan vaske sig. Jeg kan ikke huske... Altså, mad har de derovre. Det er altså fint. Interactions, det har vi lavet, har vi ikke? Jo, det der har vi lavet. Enrichments, det har vi ikke lavet, tror jeg. Lad os se. Activity center, er det giraffer? Lidt. Ikke det. Det er også lidt til giraffer. Det er ikke til giraffer. Vi prøver at se, om der er noget, som sådan er rigtig godt til giraffer. Så får de selvfølgelig det. Vand. Ved du hvad, de får Activity Center, og så får de den her. Jeg er lege med den, mand. Den kommer til at blive glad for, den der. Det er jeg sikker på. Animal Care, det har vi styr på, ikke? Lad os lige prøve at se, hvad vi kan bygge her. Og alt det der har vi styr på. Jeg tænker, det stadigvæk er enrichment, vi skal kigge på. Lad os se, hvad kan vi mere give dem. Jeg vil give dem det der vand der. Den der vadepøl. Her, mand. Tag en vadepøl. You have unlocked stuff. Det er skønt. Okay. Er I så gladere nu, eller? Lad os prøve at se. Animals. Your animals. Ja! B-E-A. Beautiful. Okay. Tæller den sådan ned nu? Har vi gjort det? Zoo inspection? Jeg tror ikke, vi har gjort det. Hvad? Lad os lige kigge. Vi har også elefanterne. Oh my god. De har det her pommers til de elefanter.
Nej. Okay. Lad os prøve at kigge på, hvad de siger selv til det. Alt er bare galt. De er sultne, de er ked af det, de er ikke rene. Men social har det fint. Åh, de har det helt vildt skidt, elefanterne. Lad os starte med at fjerne poops. Der er 6 poops tilbage. Jeg føler det, vi kan ansætte folk til det her senere. Det kan vi også. Der er alt muligt med staff og sådan noget senere. Men en ting ad gangen. Så vi har håndfodringsstationen. Lad os tage den, så de kan blive vasket. Jeg vil se en elefant bruge det der vaskeri lige om lidt. Enrichments. Hvad kan de godt lide at lege med? Hvad kan elefanter godt lide at lege med? Den der kan de godt lide. Den kan de ikke lide. Den kan de godt. Er der noget, som de er rigtig glade for? Nej. Jo, den der er de helt vildt glade for. Tag den, mand. Den kommer de til at elske, den der. Okay. Okay. Ser det bedre nu? Okay, nu er de sultne, og de mangler rengøring. Men se! Babyelefanten vasker sig. Okay, så langt så godt. Lad os lige se, om der er plads til, vi kan bygge sådan et sted, hvor de kan spise. Jeg tror kun, der er plads til den der. Så det kan godt være, at vi i virkeligheden... Fordi vi kan bygge sådan en anden en her også. Prøv at se, hvad vi kan bygge. Exhibit items. Jeg kan ikke lide det på tid, det her. Det irriterer mig faktisk lidt smule. Det var ikke den, vi bygge. Interactions. Vi kan bygge sådan en her. Vi kan bygge et... hose interaction. Vi kan bygge sådan et... Nå, der er allerede en. Det er sådan et, som vi kan vaske den nemlig. Okay. Men så tror jeg, at vi... I stedet for at sige, at vi fjerner... Hvad er det? Hold op. Exhibit items. Okay, nu vasker de sig alle sammen. Fordi så fjerner vi den, så de selv kan vaske, og så vasker vi manuelt. Imod at vi så bygger noget, hvor de kan spise i stedet for. Lad os lige fodre dem. Er du sulten? Du er monster sulten, mand. Åh, elefanterne bliver syge nu. Nej. Jeg skal nok fodre dig, mand. Mere. Du skal have meget mere. Du skal da have den her også. Der er masser af C-vitamin og sådan en her. Spis den, mand. Det bliver den glad for. Er du mere sulten? Du er sagtens for mere. Jeg har uanet mængder af grøntsager herude. Okay. Jeg synes, vi skal fodre de andre også. Fordi de er alle sammen mega sultne, tror jeg. Kom herover. Hallo. Kom her, elefant. Der er gratis mad her. Så er du simpelthen ikke sulten nok. Der er kø ved vandstationen, eller? Jeg har så meget tænkt mig at fjerne den her vandstation nu. Ja, exhibit items. Animal care. It is station. Replace. Med. Grønne frugter. Yes, frugter. Sådan den der. Okay, hvordan ser det ud nu? Nu burde de kun... Hvad kan vi gøre med den der? Der er den fandt, der er syg, jo! Nej! Vi kan donere den! Kom, vi donerer den nu. Vi kan donere den til andre, jeg kender, eller? Ej, okay, det er lidt værre. Vi sælger. Hvem vil købe en syg elefant? Er du okay? Okay, der var du heldig. Du var lige ved at blive solgt. Den er op igen. Okay, den var lige ved at blive solgt. Har vi gjort det? Kom her. Ja, lige præcis. Kom her, mand. Den er ret... Jo! Kom her. Og så kan vi se, så... Altså, vi vasker den rent faktisk. Du kan se, der er sådan en progress bar. Jeg ved ikke helt. Hvem er det, vi vasker lige nu? Er den der, vi vasker, eller den der, vi vasker? Du vil gerne vaske... Nu gik du ned! Nu stopper I. Stopper I simpelthen. New challenge, animal happiness. Jeg er i gang med det, mand. Kom her, lige. Vi skal også vaske dernede. Okay. Nu er den der elefant syg. The fruit feeding station in this trouble has run out. Must be refilled. Skal jeg gøre det, mand? Okay, men det kan jeg sagtens. Animal care. Er det den her? Er den allerede tom, den her? Hvordan fylder den? Refill. Er det bedre? Er det okay nu, eller? Okay, lad os prøve at se... Oh my god. Okay, men det ser bedre ud nu i hvert fald. Lad os prøve at få et overblik over, hvilke elefanter, der ikke har det særlig godt lige nu. View animals. Så dig, du trænger sygt meget til et bad. Lad os give den et bad. Gå væk. Jeg vil give den der beskidte elefant et bad. Kom her.
Hov, venner, vi har fået en magazine photograph challenge. Venner, jeg skal lige give den her et bad. Fordi den... Ikke den. Eller ikke den. Den der. Select animal. For den er møgbeskidt, den der. Ja, kom her. Du skal ikke. Du skal i bad. Hvis jeg siger, du skal i bad, så skal du i bad. Kom her. Hvordan skal jeg... Hallo? Kom nu her. Okay, den bad. Kan jeg vide, om de kan vaske sig deroppe i den der? Det ser lidt sådan ud. Okay, lad os prøve at kigge på, hvad der er for en challenge, vi har. Guests are desperate to use restroom. Hope the elephant doesn't seem very happy. Okay, det er fint. Suit magazine. Okay, så vi har bunker af nye challenges her, eller? Men efter ikke, har vi klaret selve banen, eller? Lad os prøve at gå ud i main menu. Save du bare. Det er nok bare god idé. New save. Det er fint. Lad os lige se i main menu, om vi har klaret første del af kampagnen, for det er jeg lidt i tvivl om. Ej, jeg tror ikke, vi har klaret første del af, eller første bane endnu, så det kan vi fortsætte med. Lad os lige starte med at kigge på hende her, hvad hun gør. En tak, prøv at se her. Så kommer aben over til mig. Well, mega cool. Jeg glæder mig til at spille med. Jeg håber, I godt kunne tænke jer til mere, fordi uanset hvad, så kommer der mere. Jeg vil lege med flere dyr. De er allerede et af alle frugten igen. Wow. Okay, men uanset hvad, hvis I godt kunne lide den video, så tryk på like-knappen lige ned og smid kommentar, så jeg synes, tak for det. Jeg håber, I meget vil ses. Og her kommer outroen.